I denne Minecraft-video finder jeg en Tesla-bilnøgle. Jeg køber altså en Tesla i Minecraft. Wow, prøv lige at... Huh? Hvad er det der? Ha, grineren. Prøv lige at se den by her. Jeg skal simpelthen... Altså, jeg har hørt en lille fugl synge omkring, at der er en vis bil inde i denne verden, der skulle gerne være en Tesla. Og før vi lige går hen og finder ud af, hvor den er henne, så skal vi lige prøve at pranke den her by. Prøv at se her. Er der nogen ude? Det er fordi, nemlig, når man ringer i den her klokke, så alarmerer man nemlig alle indbyggere i byen om, at der er nogen, der vil gøre dem for træd. Så prøv at se ham manden der. Okay, nu går han måske ind. Ah, det gjorde han. Hvad? Er der ikke nogen, der vil ud? Hallo? Vil du ikke ud? Du vil rigtig gerne ud. Kom så. Yes, du vil gerne ud. Ha, okay, så prøv at se, hvor meget han går i panik nu. Han vil bare ind. Det synes jeg genialt. Nå, vi skal finde ud af, vi kan da egentlig spørge. Vi skal lige... Sådan der. Okay, vi spørger lige ham herover, om han ved, hvor jeg kan købe en Tesla. Okay, fordi jeg skal nemlig... Altså det, som den her video går ud på, det er, at jeg køber en Tesla i Minecraft. Og det skal... Hej med dig. Vent lige. Hvorhen er det, at jeg kan købe en Tesla? Hey du. Hvorhen er det, jeg kan købe en Tesla? Og i et af de to tårne, der er en mand, der sælger en. Okay. Over i et af tårnene. Det må være et af de der to. Det må det være. Okay, der er godt nok noget vand rundt omkring. Jeg ved, hvad der er sket. Det må... Ja, det må være et af de to tårne der. Hvad er... Hej? Ej, han ser rig ud her. Ja, det er jeg også. Huh. Hvad laver du? Så kan vi jo lige lave et kort over det her sted her. Så ved vi, hvor vi er henne. Haha, grineren. Nå. Og så kan vi jo lige placere det. Ej, det kan vi ikke. Nå. Vi skal prøve... Prøv lige vent. Der er da ikke noget herinde i det her tårn. Så må det være det andet. Hallo, er der nogen hjemme? Hvorhen er det? Der er ikke nogen hjemme. Men jeg skulle købe en Tesla. Hvad? Hvad er der her i? Æbler og en vandflaske og en flintenstil og en... Oh, en Tesla bilnøgle. Oh my god. En Tesla bilnøgle. What? Okay, jeg ved ikke, skal jeg stjæle den? Det var jo egentlig meningen, at jeg skulle købe en Minecraft Tesla, men, nej, nu regner det. Det kunne da egentlig være, at jeg lige hurtigt skulle... Ej, prøv at se, hvordan de står der, de står og snakker sammen. Er vi klar til prank? Prøv at se, hvordan de alle sammen løber. Der kommer nogen, der kommer nogen. Ej, jeg skal lige høre jer om noget. Hey, rolig nu, der kommer ikke nogen. Hey, gutter. Hallo. Der kommer ikke nogen. Vil I alle seriøst gå derind? Så står I der og er bange, eller hvad? Hvad kigger du på? Hej. Må jeg gerne lige spørge dig om noget? Ja. Hvorhen er det, at jeg finder den her Tesla henne? Det er min Tesla. Giv mig den. Hvad laver du? Hey. Nej, stop. Nej. Hej. Nej, det var ikke så godt det der. Jeg bliver nødt til at spørge en anden en. Oj, der står en herinde, tror jeg. Nej, det gør der ikke. Okay, jeg bliver nødt til at spørge en anden en. Det kan være, jeg kan nå at spørge en af dem herover, hvor Teslaen er. Altså, de må da kunne vide det. Ej, han ligner en pirat, ham der. Gutter, ved I, hvor jeg kan finde Teslaen? Jeg er omme bag et bjerg, ved jeg. Ja. Over på den anden side af bjerget? Ja, der skulle være en garage. Det må være det derovre så. Er det ikke mere et bjerg end det derhenne? Eller er det bare... nej. Han er sikkert på vej hen til sin Tesla for at se, om jeg stjæler den. Han er i hvert fald på afvej. Det er en ting, der er helt sikkert. Det kan være, vi lige skal... Ej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Okay, vi skal simpelthen hen efter Teslaen nu. Oh my god, jeg glæder mig så meget til at se den. Jeg glæder mig så meget til at se den. Okay, så det skulle være på den anden side af det bjerg her måske.
Det kan vi jo lige finde ud af. Hey, nøj, lille får. Hej. Mæh. Ej, jeg glæder mig mega meget til at komme om på den anden side her. Det kan jo være, at der er noget heromme, som minder om... Vent lige to, en kald. Hvad? Det er et T, og det ligner en garage. Hvad? Og T, det står for Tesla. Og det er ud af metal. Okay. Hvis ikke at der... Der er noget derinde. Oh my god, var det lige nogle lygter, jeg så det? Foran mig ser I et kæmpe hus i Minecraft. Og lige her ser I en kæmpe flammehav, som er ved at nærme sig til en T. Skal vi prøve at se, om det sker? Hvor lang tid går der mund, før det tænder? Kan I... Oh my god, jeg skal væk. Jeg er stadig i survival. Oh my god. What et smukt syn. Er I godt klar over, hvad jeg lige har gjort? Det er virkelig godt det her. Jeg er kommet til at springe. Ej, nej. Oh, prøv at tjekke det ud. Er I godt klar over, hvad det her er? Det er et kæmpe hus. Ej, nej. Det er altså for vanvittigt, det her. Okay, jeg skal... jeg hugger lige hurtigt. Fordi, prøv lige at se. Vi har altså en iron pickaxe. Så hvis ikke, at vi når at få den Tesla der, så er vi altså stinkende rige i iron. Bare så vi lige ved det. Så jeg skynder mig lige hurtigt at hugge det til her. Det er i hvert fald noget, som gør noget da. Og så kan vi også lige få lavet noget armor, når vi skal ud og køre i Teslaen. Hvis altså bilnøglen den virker. Det er lidt vigtigt for mig, at den bilnøgle virker. Så bare vent til lige om lidt. Så hopper vi altså ind i garagen, og så kører vi i Tesla i Minecraft. Prøv at tænke, jeg skulle ikke engang købe den. Jeg stjal den bare. Ej, det er måske også lidt ondt. Fordi ham den anden, han er jo måske knoklet for at få råd til den Tesla. Ej, seriøst, 20 stykker. What? Næsten 3. Det er jo fuldstændig sindssygt. Okay, vi gør det sådan der. Så har vi også et kort over garagen. Ej, det var da godt nok. Sådan der. Nu har vi et kort over garagen og... whatever. Okay. Så, vi tager lige hurtigt et stykke træ, laver et crafting table, og så laver vi altså iron armor. Fordi at, nu skal vi lige prøve at se her, sådan der. Så skal vi lige gøre sådan her. Det var i hvert fald sådan en der, det var sådan en, det var sådan en, og det var sådan en der. Så har vi iron. Det fik vi også lige en achievement for. Okay, skal vi ind og tjekke den her Tesla ud nu? Er vi klar? 3, 2, 1, go! Nej, det er løgn. Er det rigtigt, hvad jeg ser? Er det en Tesla Cybertruck i Minecraft? En Minecraft Tesla Cybertruck? Nej. Den er jo fuldstændig sindssyg. Oh my god. Wait, what? Vi kører i Tesla? Oh my god, prøv lige at overveje, så kommer man rigtig kørende i en Tesla. Nej, det er altså vanvittigt. Vi skal altså også lige hurtigt afprøve noget hurtigt, fordi vi skal finde ud af, hvor stærk er den her Tesla egentlig. Rundt om ser I 10 stykker TNT, som vi nu tænder. Så må vi se, om Teslaen den kan holde til det. Det er jo en Cybertruck, så den skulle gerne kunne holde til det. What? Oh my god. Giv videre, om den kan holde til 100 TNT. Rundt om den ser I nu 100 TNT i Minecraft. Prøv lige at overveje det her. Det her, det er altså testen af dem alle. Skal vi tænde den? Vi tænder. Så, sådan der. Oh my god, jeg skal skynde mig væk, ellers dør jeg. Så må vi se, om den holder. Oj, nej, what? Oh my god, så er det. Den hopper op i luften. Hvad, altså, er den bare udødelig, den her? Nej. Hvad kan jeg ikke køre? Jo, sådan der. Okay. Så skal jeg bare lige op der. Yes. Oh my god, vi kører i Tesla. Den er da jo lidt mærkelig. Men altså, sådan er den jo. Okay, det er ret vildt, det her. Men tak fordi I gad at se med. Husk inden jeg like den her video, så bliver jeg rigtig glad. Og så får I en masse stykker kød. Og så husk da inden I at tjekke M-Factor ud.
Andet afsnit bliver uploadet lørdag i den her uge på Davids kanal klokken 9. Så husk endelig det. Og ellers så kan I jo se første afsnit på den her kanal. Den er allerede blevet uploadet. Så vi ses.